Hey. Hey, så, hvad så der? Yeah. Jeg er ordentligt OP til det her spil her. Ja, vi spiller Minecraft. Minecraft for life. Det er Craftcadia. Fuck, man kan gå ned her. Jeg kan bare hoppe, men dør ikke. Official warps. væk, Warp info, warp peaceful, warp shop, warp parkour, warp donator, hostile. Hostile, det er fjender. Nej, det gider vi ikke. Skal vi ikke bare lave vores ø? Ja. Ice. Jeg laver en. Hvad skal vi lave? En Iceland duo, 2 close islands, double the fun, but a little easier. Fordi vi vil godt have det lidt nemt, ikke? Vi er lidt rimelig dårlige, ikke? Ja. Pisse dårlig. Nej, jeg er pro. Jeg siger bare, jeg er pro. Det ser rimelig hyggeligt ud. Det er sådan 2 øer, den desert, og så Ice Invite her der. Ice info. Ice help. Jeg prøver lige at finde ud af, hvad jeg tror, det er bare Ice. INV. Victor Ras. Du skal skrive upset og sådan noget, ikke? Nej, men jeg har åbenbart ikke invite Victor Ras. Ja, og så skal du trykke invite. Har du fået sådan en besked, hvor der står? Ja. Ja, kan du trykke på den, eller så skal du bare skrive det, hvad der står. Skal jeg bare begynde at hugge noget træ? Jeg begynder bare at hugge noget træ. Jeg ved ikke, hvordan skal man gøre det? Skal jeg skrive i chatten? Jeg skriver en punktum. Du skal ikke tage der punktum, men jeg skriver i chatten. Ice. ACEPT. Her. Underscore. MC. Kan du se det, jeg skrev i chatten? Uden punktum skal du skrive det, okay? Jeg ved ikke, hvad man gør. Skråstreg Ice accept her MC. I chatten. Prøv at kigge i Minecraft i chatten. Det skal du skrive. Skråstreg Ice. Og du skal ikke skrive punktum foran. Det skal du ikke tage. Det er bare sådan, ellers så kan du ikke se, hvad jeg skrev. Det tror jeg i hvert fald er det, du skal skrive. Ja, Jan. Hej Victor! Hey. Det kan godt være, at Victor han har et andet skin og en højde. Det er din kylling. Okay, nej, den skal ikke dø. Det er vores mad. Nå, det var det. Nå. Så, prøv at se derovre. Der er monstre derovre. Og en ovn. Okay. Skal jeg lave en lava gen... det vil hoppe ud over verden. Skal jeg lave en lava generator? Ja. Nej, en cobblestone generator hedder det. Ja, cobblestone. Ja, cobblestone. Cobblestone. Ja, okay. Vi har prøvet alt, mand. Fucking fedt. Det er easy. Der er mad for livet. Skal vi ikke begynde at grave øen sådan lidt mere sådan flad, så der er lidt mere plads at bygge på? Ja. Er der en hakke deri? Nej, så skal jeg lige lave crafting table og sådan lidt? Hvad laver du? Stop! Folkens undskyld, vi tager bare i pisse irriterende, mand. Nej, jeg prøver. Okay, jeg laver lige en hakke til mig selv. Ja. Kan du se om du kan sammen... Prøv at ødelægge de her blade, og se om du kan få en sapling. Det er et sådan, så man kan plante nyt træ. Fik du en? Jeg fik en. Jeg ødelægge det hele, se om du kan få mange af dem, fordi så kan vi plante flere træer. Og jeg skal lige give en til dig, så jeg ikke falder ned. For jeg tror faktisk, jeg stikker så det der kontrol-ting til. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Det der, når man skal sætte sig ned og det der. Nå, det er shift, det er ikke kontrol. Okay, det er faktisk. Men jeg har sat den på kontrol, hvis du godt vil hellere. Der er en mine nede under øen. What? Prøv hold shift, og så gå helt ud i kanten. Hold shift, så kan du godt gå helt ud i kanten. Kan du se det? What? Victor, pas på, at du ikke dør. Det er min. Fuck det var easy peasy. Okay, Victor, skal du med ned? Ja. Nej, jeg mistede lige noget cobblestone. Vi laver en vej ned. Skal vi ikke bo dernede så? Ja. Bedst på. Okay, jump! Der er ikke noget. Der er ikke Kom nu, kom med mig. Ned? Ja, kom. Au. Jeg ser, om der er måske en kiste. En hemmelig. Jeg kommer med op igen. I don't know. Men jeg tænker, vi skal bo hernede og sætte en kiste op eller noget.
Jeg har noget træ. Okay, jeg blokker mig lige op. Bliv hernede, så kommer jeg med nogle stiger. Ja. Jeg fanger hernede. Ja, Victor, Svamp. Yeah. du er udvalgt til at dø. Ja. Jeg har en fluesvamp. Jeg kan spise, hvis jeg gerne dø hurtigere. Nej, man kan ikke spise den. Kan man ikke? Ja. Jeg er hyped over det her. Victor spiller endelig Minecraft. Jeg er hyped. Ja. Jeg er pro. Spil hver eneste dag. Ja. Jeg har spillet det hver eneste dag. Ja, Minecraft er ikke lige min ånd mere. Det er Counter-Strike eller hvad? Terraria. Bare forskellige spil. Men nogle gange bliver man bare træt af, hvis man spiller det samme spil hver dag. Ja. You know me? Ja. You know it. Aha, aha. Her er state ammo. Nej, Victor, du dør med det. Vi skal gemme det til, vi skal over på den der ørkenø. Fordi så er der monstre, og så skal du have det på, så du ikke dør. Okay. Jeg synes bare, så sejlet jeg ligner en chokolademand. Mm. Sådan. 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 Yes. Crafting table. Skal jeg bare plante træet, så du kan lege lidt med dem? Jeg har fået 3 saplings. Yay. Det er 1 træ. Det er 3. Fuck, så det er også så hurtigt, eller? Vi har en bone, så vi kan lave noget bone med. Ja. Det plantede ikke, Victor. Nå, så må du bare vente. Så må du stå og twerk foran det. Det hjælper ikke, men det er jo det hjælper. Nej! Victor. Min mus fucked op. Hey. Endnu et tegn på Victor og proen her. Jeg holder mig væk fra planterne. Victor han har grønne hænder. På en dårlig måde. Jeg holder øje med det, Rasmus. Du stalker mig. Din Ja. stalker. Victor han skal bare sætte i gang med at lave noget cobblestone. Cobblestone. Break it down. Ja. Nej, fuck, hvad laver du? Du stod i vejen. Ja. Cobblestone. Stod på den her klods her. Når jeg skal lægge os hurtigt sæt home her. Det kan man ikke. Du skal bare skrive skråstreg is i chatten, så kommer du overhen. Prøv at skrive skråstreg is. Jeg skal dø, og så skal jeg... Nej, bare skrive skråstreg is her, mens du er her. Hey. Du kan godt stave til is, ikke? Ej, okay. Jeg var dumpet i dansk. Dansk er, at min lillebror kan stave til is, og han går i 0. klasse. Han elsker cobblestone. Undskyld, vi har sådan en intim joke. Nå, hvis du skriver skråstreg i, så kommer der sådan forskellige op, og så står det go to your Island. Så Iceland. tryk på den, så ja. Island. Gå til Island. Ja. Så, Victor. Ja. Nu er det, skal vi ikke have cobblestone generatoren? Cobblestone generatoren, det ved du godt, hvad det betyder, ikke? Ja. Den skal vi have nede i kælderen, ikke? Mm. Smadrer lige den her hvide farm. Fuck det. Jeg må ofre min svamp. For Gud, se om mine træer de vokser. Kom så. Gud, giv mig det. Nu er offret. Jeg faldt ned af verden. Nej, hvad har du på dig? Alt vores gode ting. Jeg nåede at gøre sådan, så jeg røg ind til vores island. Ja, der er træet der vokser. Træet voksede. Det var fordi du døde. Fik du alle mine ting der? Ja, det ligger der. Jeg overvejer lige, jeg nåede lige at trykke i, så jeg kom hen på vores ø. Ja, det kan man jo faktisk godt gøre. Og hug træet, Victor. Man skal bare huske at gøre det en gang, ikke? Fordi så kan man hurtigt trykke op, og så trykke det. Det er Ja, fordi, men jeg er også hurtig på tasterne, så... Cobblestone, cobblestone. Der er lidt træ. Det her, det er vores ø. Det er, hvad skal øen hedde? Atlantis. Vigras Atlantis.
Nej, det er Henlantis. Og så er vi tilbage. Undskyld, det er fordi broadband kan kun optage 10 minutter i gang. Og så undskyld, hvis det lagger lidt. Kan jeg se, om jeg kan få fikset til næste episode. Rasmus, jeg fik 3 seeds. Saplings! Nu kan vi lave en træfarm, Victor. Ja. Yeah. Hallo, vi kan også se shoppen. I slutningen af episoden skal vi så ikke se shoppen. Så der er shop. Ja. Skal vi ikke se, at vi kan lave sådan en stor ø, så den kommer hele vejen hen til det der, den der ørkenø. Hvad? Skal vi ikke se, om vi kan lave en bro over til ørkenø? Det var ikke mere jord. Saplings. Har du lagt de fleste af dine ting, af mine ting ind i kisten? Af vores ting? Nå, jeg skal lige lægge. I hvert fald isblokkene og lavespanden og kopperspanden. Så, Rasmus. Vi skal have evig vand heroppe, ikke? Det skal så ikke være der. Ja, bedrock! Bedrock. Rock, bed. Det er bare det eneste det er en hemmelig indgang til vores hus. Man skal under vandet. Ja. Jeg har nu en vandkilde her. Ja. Så. Ja, den her hvide farm, den kan vi altid lave igen. Ja. Fuck den. Nej, skulle cobblestone være nede i kælderen? Væk. Har du stone hakken på dig? Et træ er vokset! Jeg tager... Skal vi ikke bygge, hvis der kommer seeds? Jamen, du kan godt... Så 1, 2, 3... Sådan der. Nu burde det ikke falde ned, hvis du får dem. Ja, det begynder på det aften. Okay, jeg lige noget cobblestone her. Det er simpelthen så hyggeligt at spille Minecraft. Ja. Det er pisse swag. Swag. Seeds. Jeg fik 1 seed. Der er også en, der er deroppe. 2 seeds. Victor, ikke så mange seeds. Nu må du ikke blive kvalt i dem. Vi prøver at få træ. Husk det ikke, når man spiser, vel? Der er 1 til 3. Rasmus, det vokser. Yay! Det hjalp. Jeg offrer mig for at få det. Jeg offrer også med mushroom. Ja, det er mushroom og mig, der er luk. Ja, det er fordi offer. Så giver Gud hos ting. Gud velsigne os. Ja. Allah. Allah, det skulle da muslimerne, mand. Vi skulle da også muslimer. Ja, muslimer, mand. Nå, jeg er ikke muslim. Der er vi jøder. Jøder Ej, vi er ikke racister, undskyld. Vi er ikke racister. Han er racist. Jeg er ikke racist. Det har været sådan, da jeg var baby. Det var voksen. Fuck, jeg har fået 3 seeds, Rasmus. Anything cobblestone. Har vi ikke noget mere cobblestone? Cobblestone. 5 seeds. Kan du godt lide cobblestone? Ja. Cobblestone. We got cobblestones in most packs. Okay, nu er jeg 8 seeds, Rasmus. Det der 3 her. 8? 8. Der er ikke engang plads til at plante dem alle sammen. Jeg laver bare en ny verden. Nej, ikke en ny verden på den måde, men det får bare jord. Ja. Vi kan bare gå ind i shoppen og købe jord. Jeg ser om jeg kan finde ud af at lave den. Det kan godt være, at jeg fucker det hele op nu. Rasmus, det er til dig. Enten så fucker du hele serveren op, eller så kan vi bygge videre. Er det meget, du snakker til? Ja. Det store øjeblik, skal du kigge? Ja. Nej, jeg er bange for at give uheld. Nej, det gør du ikke, kom. Hvis jeg sætter vand her. Ja. It doesn't work.
Vi skal have en blok. Har du ikke en blok? Jeg kan lige hugge den her blok. Jeg slår på, hvad du gør. Ja! It's What the fuck? working! Fuck! Det gav mig et chok, det der, mand. Fuck, mand. Jeg vidste ikke, hvad der skete der. Shit, Rasmus. Tror lige, du skulle dø. Ja. Victor, velkommen til en ny alder. Yeah. Prøv at ødelægge den her, hvis du ødelægger den her. Yeah. Så du lige, hvad der skete? Rasmus! What the fuck? Rasmus! Vi skal have en ny lavaspand. Skråstreg shop. For mig selv. Whoops. Nej, du skal ikke ofre dig. What they fucked for mig. Jeg kan købe en ny lavaspand. Jeg skal bare lige finde, hvor jeg kan købe den, og så skal jeg tjene nogle penge. Hvor er du, Rasmus? Jeg er i shoppen. Rasmus, jeg kan ikke gøre. Det koster kun 100. Vi køber en ny. Jeg røg ud af den. Men det er næste tegn på, at det er slut for den her episode. Ja. Til næste episode skal vi nok få ordnet den der cobblestone generator. Ja. Det må man fandme sige. What, kan man lave man kan lave en helt normal stone generator? Man kan også lave en stone generator. Nå, men det var alt for den her episode. Siger.